Organisk svøber vi os hen i talismaner, der skal beskytte vores individualitet. Vores hår og tøj må og skal for enhver pris udstråle, hvor unikke vi er. Fulde af frygt stimler vi sammen på de sidste højborge af selvstændighed, vores fælles mødesteder. Her tropper vi op i vores fælles uniform, lytter til vores fælles slagsang og deler vores fælles synspunkt. Vores identitet står og falder med én ting, nemlig hvor meget vi skiller os ud fra mængden. Dette er vores hierarki, vores stærkeste doktrin. Det er det, der binder os sammen, alle som en. Jaks, den optager. Nå, ja. Er du tilfreds med... er du tilfreds med din identitet som homoseksuel? Ja. Kan du uddybe det lidt? Altså, er det ikke... Selvom jeg vil ikke sige, at homoseksualitet er en del af min identitet. Nej, men det er jo en stor... Jeg håber ikke, at folk sådan kun sætter det på. Selvfølgelig er det en del af mig, men det er ikke det, man skal dømme identitet på. Nej, nemlig. Er det ikke svært at være 16 år og så have sprunget ud tidligt? Selvom du er noget, du måske har vidst hele livet, men der er jo ikke så mange, altså der er jo... Jo, altså oddsene er måske ikke så store for, at man kan finde andre i den her alder, men altså ellers så er det, jeg synes næsten det var for sent, altså. Ja, okay. Jeg kunne godt have taget det før. Ja, okay. Men altså, odds er måske ikke så gode. Nej. Er du tilfreds med din udseende og din identitet? Jeg kan ikke. Identitet. Ja, simpelthen. Ja, det er sådan, det synes jeg. Altså, måske skulle blive klippet lidt eller sådan, men altså, ellers så... og også dit udseende? Ja. Det var godt. Det kan man kun blive deprimeret over, hvis man begynder at... Nej, altså ikke lige med mig, men sådan generelt, hvis man begynder at tænke over ens udseende ikke er godt nok, ikke, så kan man kun blive deprimeret, for det bliver ligesom ikke sådan et blad om. Ja. Beskriv dig selv med 3 ord. 3 ord. Ja. Så som... Bare alt, du kommer i tanker om dig selv. Altså, bare sådan noget, der er sådan... Beskriv mig selv med 3 ord. Skulle det måske være noget med sjov, eller humør, eller glæde, eller sådan. Intellektuel? Ja, altså en af dem skulle være sådan med sjov glæde, så måske intellektuel kunne også være, og sådan, det ved jeg ikke, seriøs måske, så kontrast, det ved jeg ikke. Okay, det sidste spørgsmål. Hvis du synes, det var bedre at springe ud før, hvorfor gjorde du det så ikke? Det er nok fordi, jeg ikke var klar. Dengang synes jeg ikke, jeg var klar, måske. Tak for det. Ja. Okay, vi har ikke mere.